Hallo folkens og velkommen til denne video. I dag... Det der lyder som mink. Nå. Jamen, jeg er også med. Ja, i dag der spiller vi Minecraft. Sammen med Naja. Ja. A.k.a. Gamerkid. 6. Nej! Ja, jeg bruger Kid Pyro. Selvom jeg har et til 900. Det koster bare 500. Prøv at se, der ligger ting der. Det er fucking buggy. Kan der være? Der var en, der gad at dræbe mig, og så redder han mit liv. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Eller jo, det var fordi, jeg var low, så slår han mig. Vi kan det ikke lige med svær. Så... Ah! Der er en efter mig. Hvis Så jeg trækker mig bare der. Hurra, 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 hurra. Ja. Puff. Ja, nu er det kun mig, der er her. Ja, nu kommer Naja. Ja. Man kan høre den crosser i baggrunden, Naja. Jeg håber. Hvad? 19. Fordi så tror jeg, lyden bliver meget bedre på YouTube. Nej, lad være! Hvad er det? Det der, det er perfekt. Portalen er jeg. Det der, det er perfekt. Skal vi tage en kamp? Yay. Så kan du se, ja. Jeg ved godt, jeg står her. Hvor? Du ved godt, det ikke er mig, du PvP'er mod. Ja, du er dernede, jeg er ikke. Ah! Shit, Iron Golden. Her, Naja. Kan vi? Vi tager en ved en. Kom så, Naja. Hvad kan du? Magter. Det er dejligt nok, du hopper ned, fordi så får jeg lige et ekstra. Yay. Ja, jeg kan købe kittet. Pyro købt. Ja. Oh yeah. Ja, det er altid sjovt at sætte ild til folk. Ja. Kom så, du skal dø. Du skal så meget dø. Lad være! Hvad er dig? Nej. Men det kunne det godt have været. Au, lad være! Lad være! 7, sådan der. 8. Sådan der. Så PvP'er vi. Ah! Hjælp! Der er en efter mig. Hvad er viking for en? Viking, det er den med øksen. Au! På 300. Ej, den får vi da nemt råd til. Nå, det er ikke viking. Den med øksen, er det? Hvad er det? Det er den, der hedder viking. Ja. Der er kun én med en økse. Prøv lige se her. Ja. Thor, Sen. Panik. Selvmordsbomben. Kænguru. Snimor. Spiderman. Jeg skal... Det spejser mig til. Ja, jeg skal have 1000. Jeg skal have Spiderman. Vi skal dele med... Vi skal bare kunne sige... Altså... Så... Spiderman er købt. Har du købt ham? Nej. Ja. Men det skal købes. Jeg kan bare ikke rigtig købe til at nakke nogen med.
nemt nok. Fordi alle folk, de bare kommer og slår mig. Au, lad være dit pyro, mand. Hvorfor er folk pyro? Det er ikke sjovt. Det er kun mig og dig, der skal have pyro. Så er det sjovt at se folk på rande i hele. Burn! Burn, baby! Burn, baby! Burn! Burn! Burn to the death! Burn to the death! Folk tør ikke at komme og æde mig. Se YouTube. De er bange. Der er en. Kæft. Det betyder det ikke, de skal slå mig. Det var dælme hurtigt. Au! Burn, baby, burn, baby. Ui, tæt på. Jeg håber ikke, der kommer nogen og plukker mig ned i herfra. Puh. Pæh. Ha! Okay. Han var bare en noob. Ah! Lad være! Lad der være. Kom så. Come at me. Come at me. Ej, hvorfor havde jeg kun så lidt liv? Ej, fail. De her snibbold, de er så lort. Og de er faktisk smart nok, hvis man er i vand. Men ellers er de ikke. Burn, baby, burn. Ej, lad nu være. Du bruger sgu da ikke pyro, gør du? Nej, ikke lige nu. Why? Fordi jeg lige gad at prøve at teste noget. Har du hundekittet? Mm. Au. Hold kæft, Isa, hun er dum. Ikke for at sige det, men det er hun altså. Hun svømmede direkte ind i lavaen efter en eller anden. Hvad er det, du spiser, Naja? Mentos. Hvorfor sidder jeg nede på min mors kontor? Jamen, jeg kunne også lade være. Hey! Fuck dem, fuck dem, fuck dem, fuck dem. 5. Ah, det var fordi du var 6 på. Det der, det er pudsigt. Nej, ja. Nej, vi teamer op mod dem, der er herovre. Over i siden. Hvad? Alison. Nej, jeg nåede det ikke. Fordi så kunne det være, at vi næste gang, så var det lidt nemmere at komme til hinanden. Nej, det er dig. Det skal jeg ikke spille. Hvem er mig? Det er hernede og render rundt og er mongol. Det er mig. Det har du ret i. Bare hop i vandet, hop i vandet, hop i vandet, hop i havet. 100 bajer på en dør. Kæft, han er bange ham der, selvom jeg har mindre liv end ham, og han har et bedre diasvær end mig. Puff.
Nej. Pyro. Turn down for fire. Turn down for fire. Puh. Sådan der. Folk hader, når folk bruger pyro. Det elsker jeg. I love it. Talk show. Så kommer der en bagfra. Fucking rækker mig. Ja, jeg kommer nemlig. Det var bare lige min mor. Nå, jeg skal logge. Signing off.